Indstillinger for Pegasus model Musvoge 4 el-scooter. Hvis du prøver at starte ved at dreje nøglen samtidig med frem- eller tilbagehåndtaget berøres, kan el-scooteren ikke starte. Drej nøglen tilbage til låst og prøv igen uden at berøre håndtagene, og el-scooteren er nu klar. Hvis du starter med ladestikket sat i el-scooteren, kan du ikke starte. Drej nøglen tilbage til låst, fjern ladestikket og prøv igen, og el-scooteren er nu klar. El-scooteren har et frigearshåndtag, som er praktisk, hvis du skal skubbe med den. Scooteren skal stå i gear, så den er klar til at køre. Disse tre sikkerhedsforanstaltninger er lavet for at beskytte brugeren mest muligt. Ring til os på telefon 70 27 27 18.